debutant i dag. Valgte mig. Stort tillykke. Jeg sagde så lidt i kampen, du kommer ind i dag, så jeg skal nok forberede en tale. Den er ikke så lang, det bliver det normalt heller ikke, når der er debutant. Men stort tillykke, Valgte. Valgte skal have et FCK-hurra. Tre lange, tre korte efter fuld FCK. Valgte meget længe lige med. FCK! That I'm really pleased to get my first minutes, and I want to thank you guys for taking good care of me on the pitch. Yeah. Hey guys, the music, take care of yourself, it's a game. Woo.